30 igennem. 30 sekunder mellem jer. Thomas Jensen og Team QuickPay. Og jeg skal køre fire omgange. Thomas Jensen og børn. Og rigtig god tur. Fire omgange. Hvor er det godt, du ligger? Vi er alle med Sepp. Thank you.
langsomt op. Thank you.
hvis vi så kan få lidt fart på ud af byen og holde igen på modbakken, så har vi power til at køre ned af. Ah, det er så fint. Er vi med? Ja. Så kører vi. Thank you.
kører.
Fuck, det er godt kørt, Sepp.
fucking svært. Godt kørt. Så tager du den op igennem byen, Esben, og så bytter vi, så tager jeg den op til broen, og så tager jeg Sepp den helt til toppen.
godt kørt, mand. Oh. Fuck, det var godt kørt. Oh. Lidt. Ej, det tror jeg vist ikke. Fuck, det var godt kørt. Ja, du er sgu da vild. Kom så, så fik jeg bare. Hold nu kæft, mand. Lav belastning. Stop dig selv. Ja. Så skal man gange hurtigt. Ja. Men har vi ikke kørt frugt hele vejen? Jeg spørger bare. Jo. Men den første runde, det var helt klart den hårdeste. Kom, kæft, der blev en. Hvad siger du? Ja, tredje var den langt. Fik du lab? Jeg nåede sgu ikke at få den labbet. Jeg kunne bare se gennemsnitsfarten, og der er første runde der, vi er rundt i 41. Første hold. Og så okay. De mangler sgu da en omgang, gør de ikke? Jo, de mangler en omgang, dem der.